skal lige have lyset det midt i virkelsen. Er du klar? Stor mund. En stor, stor mund. Aktiver. Ja. 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7, 8, 9. Rigtig flot. 10 tal. Hvor er de bare flotte og gode. Må jeg lige puste en gang for dem? Må jeg puste? Men jeg kan lige få din tætter. Er det okay? Wow, det ser fint ud, mor. Flot, Gosta. Rigtig flot. Ej, hvad? Skal vi også tælle dem for neden også? Ja, skal vi se, om der er også 10 stykker? Ja. Så åbner du store mund. Stemmer. Kan du lave en lille løb? Ej, det var en rigtig stor løb. Husk at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og hvis du åbner en gang til. Ja. Ej, hvor er du bare sej til det her, hva'? Er du også sej, Grønne? Og så skal jeg lige puste igen. Er du klar igen? Kan du stille på det? Det er din linje, eller det er det andre, det er viskelødder. Og det er de liste med andre. Ja, og så er det sådan noget mærkeligt. Det der skeletter og fisk, er der også noget der?